Jeg troede, jeg skulle spille Lille Per-filmen, da vi... Det var først på første optag, at jeg fandt ud af, at den hed noget andet. Herr Salomon kan måske forestille sig hele byer oplyst af elektrisk lys, som vi har høstet fra vinden her. Der er sgu en verdensopera af dig, hva'? Rigtig lykke, Per. Det her, det kan være mit livs chance. Altså, for mit vedkommende er det ret unikt at få lov at lave en rolle fra A til Z. Det gør man jo ikke så ofte på den måde. Altså, altså forstået på den forstand, at jeg gruppe starter med at være helt indelukket og tilknappet og arrogant og kold og fremmedfinsk på mange måder. Og så bliver hun langsomt blødt op, fordi han insisterer, han er så stædig, og han er så vedholdende, og han er så... indtrængende, og hun så får lov, jeg får lov at spille helt den udvikling, og så får lov at spille faldet, og så får lov at spille oprejelsen til igen, og så får lov at spille tilgivelsen. Altså, det er jo kæmpe følelser, og det, fordi det jo er, han har holdt den helt klassisk, det er 1800-tallet, starten 1900-tallet, det moderne gennembrud, det er, vi holder sproget, altså han har sgu ikke moderniseret det, og det synes jeg er så mega fedt. Så man har en forståelse af hele tiden, og hvor stort det var for de her mennesker. Det er, altså, det er ikke bare en kærestesover, det er en livsulykke. Det er virkelig omstændigt. Det er hele deres liv. De her valg, de tager, er jo... De kan jo ikke, det er jo ikke sådan, man bare lige kan lave om på, eller tage en anden uddannelse, eller altså finde en ny mand, eller en skilsmisse. Så, altså, sådan er det jo ikke. Så det, plus, er, det er jo svært for dig at spille, fordi jeg spillede én ting. Altså gennem det hele, jeg valgte bare at spille. Er du meget endimensionel? Ja, et udtryk, og det bruger jeg så på samme måde gennem hele filmen. Så Katrine havde jo vildt svært ved at få noget tilbage. Ja. Normalt så spiller man jo sammen. Men her havde jeg så valgt, at min karakter bare skulle være en mur. Ja. Som du spiller følelser op af, kan man sige. Spillet, ja. Men det gav dig også noget, fordi så prøvede du ligesom, så prøvede du den her følelse at kaste op til mig, og så greb jeg den ikke. Nej. Og så prøvede du en anden. Og sådan noget. På den måde er dit spil sådan mangefacetteret. Mm. Og det synes jeg, at der er jeg ligesom et godt canvas til det. Canvas, det er lige... Sådan hvidt lærred, som Katrine så projekterer følelser op. Ja. Altså for mig var det meget den udviklingsting, der er i Per, at han, der er ligesom sådan et projekt ud over hans... hans bølgeturbineprojekter og vindturbineprojekter og sådan noget, og hans kanalsystem gennem Jylland, så er der også den der, den man er i gang med at prøve at finde sig selv, og finde ud af, hvor han har det godt. Og det er først til sidst, han finder ud af, at han egentlig har det godt i den ensomhed. Mm. Så hele den der lange rejse igennem det, for at finde ud af, om det er det her, jeg higer efter, det er det her, jeg gerne vil have. Og så finder han ud af, at det er det ikke, det er ikke det, der egentlig er, der hvor han... er i sind, eller hvad man kan sige. Han har ikke fået kærlighed for sit barndomshjem, han har haft en dårlig opvækst i hele det der har været kærlighedsløs. Så han har også den der egoisme, der ligger, jeg synes, der ligger i ham, som også gør, at han tager en masse virkelig åndssvage valg. Altså, man kan jo ikke lide ham. Altså, basically, så er han jo en idiot. Altså, man forstår, hvorfor han gør det. Men man forstår det, og det, jeg tror også, det der måske er, det var i hvert fald det, der sagde mig noget. Altså, så det ikke kun er sådan det samfundspolitiske eller sådan noget, men det, der sagde mig noget i den her fortælling, var, at det er så menneskeligt. Altså, og jeg kan godt lide, at jeg har svært ved at holde af ham. Fordi jeg forstår alligevel noget af hans projekt, og vil gerne følge det. Men jeg synes, jeg sidder og tænker, nej, hvorfor gør du det? Altså, da jeg læste bogen, så sagde jeg sådan, du er en kæmpe idiot. Mm. Nå ja, det der forstår jeg godt. Jamen, det kender jeg godt. Nej. Altså, det var sådan hele tiden den der, og at han har skrevet det så rigt, og så fuld af diversiteter på den måde, var det, der gjorde det for mig i hvert fald. Det er ikke så meget taktfølelse, at de kan forstå, at de skal holde dem væk fra mig. Jeg tror på, en mand med en smule respekt for sig selv kan gennemføre det, han har sat sig for. Uanset hvad det koster. Det vil være min, er det ikke sandt? Ja. Og selvfølgelig med Gyldne Palmer og alle de der ting, så kommer man som ny ung skuespiller er lidt nervøs for, hvordan og hvorledes. Ikke? Mm. Og kan han nu lige en, eller gør man det nu godt nok? Og sådan noget. Og der har han bare været lidt ligesom så... har Bille taget en i hånden, og så har han taget en med igennem den her rejse. Ja. Og især fordi bogen jo er så kendt, som den er, og alle har et forhold til den. Jeg kan huske, da vi skulle til at lave det, og sådan noget, så når jeg mødte folk, og vi så snakkede om, hvad vi skulle lave, og man så siger Lykke Per, så siger de altså, det minder mig om, at... Og det er min yndlingsbog. Jeg fik en sms fra en teaterdirektør,
da han havde fundet ud af, at, at vi skulle lave den, så fik jeg sådan en sms, hvor der stod, kære Esben, jeg håber virkelig, at jeg hører, du skal lave lykkepære, jeg håber virkelig, at, at du tager dig godt af min yndlingshelt, altså, eller sådan min ungdomshelt. Ja. Og, altså, det var jo dejligt, men samtidig så var det også sådan, ja, det håber jeg godt nok også. Jeg håber godt nok også, at jeg ikke fucker det her op. Ja, altså. Ja. Det ved jeg ikke, det må jeg jo så spørge ham om. Om og der er jo skrevet afhandlinger om Jakob. Dem har jeg så også valgt ikke at læse. For ganske nylig. Jeg læste så alle de der afhandlinger, jeg gik ind. Gjorde du det? Ja, jeg har virkelig læst meget. Ah, det har jeg holdt mig fuldstændig. Det skal spændende, altså. Jamen, så skal du forholde, og så skal du please, eller om det skal også det. Nej, det skal man ikke. Man skal stadig sådan se, snakke med Bille om, hvad er det, vi laver. Ja. Sådan, nej, det kan jeg sgu ikke. Jeg kan også huske, vi startede første optag i dag. Der havde vi en, scene, hvor Per lige har fundet ud af, at hans mor død. Ja. Og så skal, Per og Jakob gå et sted hen sammen. Og så skulle vi have sådan en lang dialog om det, og det skulle times med, at vi skulle gå et bestemt stykke vej. Og vi havde ligesom, det var sådan en gade i København, hvor vi havde i Nyboder, hvor vi havde dresset det hele op til at ligne slutningen af 1800-tallet. Så vi skulle time det med, at alle replikkerne skulle falde fra der til der. Vi kunne kun gå, vi gik med steadicam og sådan noget. Og alle, det var første dag. Så alle på hele set er jo sådan dirrende nervøse for, hvordan skal det her gå og sådan noget. Og det var vi jo også. Og så yes, den laver vi, kom. Og så lavede vi den. Altså, vi kunne... Vi anede ikke på noget på det tidspunkt rigtig noget om vores karakterer, fordi vi var blevet spillet varme. Vi lavede noget lort. Ja, vi lavede noget lort. Vi lavede noget rigtig lort. Og vi kunne ikke finde ud af at sige replikkerne derfra og dertil, altså, selvom der var plads nok og sådan noget. Så vi lavede det om og lavede det om og lavede det om. Og til sidst så måtte vi gå videre og lave noget andet. Og så kan jeg huske, at bilen kom på et tidspunkt, og jeg var sådan, vi har allerede ødelagt først op til dag. Altså det her, det er jo, og vi har været 2,5 måneder nu. Det er jeg ked af. Jeg synes, vi skal fyre mig eller sådan noget. Men så sagde han, det gør ikke noget. Det finder vi ud af. Så og det fandt der, vi så ud af. Det gik der en uge eller sådan noget. Jeg har fundet, vi har fundet tid til den et andet sted. Det virkede heller ikke. Vi laver den om. Så sagde han eller med, at det var fordi, at turen ikke var lang nok. Ja. Det passer ikke, det var fordi, jeg spillede lort. Så, jamen kun dig. Jamen det er jo det, jeg siger. Ja, det er det. Så fik vi lov til at lave den om. Så, altså, den er i hvert fald blevet bedre end, end første. Ja. Første dag. Lykken er idiotens formynder og heldet sorgens fader. Jeg tror, fremtiden ligger for dine fødder. Det her Lykkeper, han er sådan en gammeldags Elon Musk. Ja, det var faktisk noget, vi snakkede om i går. Er det rigtigt? Ej, hvor er det sjovt. Vores er bare, at Elon Musk, det lykkes ligesom for ham, kan man sige, rimelig meget. Og han har også lidt flere penge. Ja, det er nok det. Ja. Så det er det, vi kan lære af Lykkeper. Man skal have en masse penge fra starten. En masse penge, ja. Så kan det lade sig gøre. Ja.